Hjertelig velkommen. Jeg vil lige sige, når den ikke virker her, så er det fordi, jeg taler ikke til jer gennem mikrofonen, men til nogen, der sidder inde bagved. Fordi det bliver streamet ind ved siden af. Storheden er der jo, altså. Så der sidder folk derinde, der kun kan høre, når vi bruger mikrofon. Men jeg vil sige rigtig hjertelig velkommen til det her tiltrædelsesarrangement, vi har i dag. Fordi Svend Kaspersen, kaldet Kasper, gør os den store ære at tiltræde som adjungeret professor ved Institut for Læring og Filosofi. Og det er jo sådan, at Institut for Læring og Filosofi er tværfakultært med tilknytning til alle fakulteter. Så derfor er vi også rigtig glade for, at han har valgt vores institut, fordi så kan det komme alle til gavn på hele universitetet. Nu, når vi er tværfakultære, så har vi også valgt at signalere det i dag. Det er jo sådan, at når man bliver adjungeret professor, så kræver juraen, at man er tilknyttet formelt juridisk et fakultet. At man bliver adjungeret til et fakultet. Og der har det humanistiske fakultet sagt, at det vil de meget gerne have, den ære, og det har de fået. Og derfor så den første, der får ordet efter mig, er dekanen for det humanistiske fakultet. Men så har vi jo nedsat et bedømmelsesudvalg, fordi inden man bliver adjungeret professor, skal man jo igennem en bedømmelsesproces. Og det bedømmelsesudvalg har været et tværfakultært bedømmelsesudvalg, og med en samfundsvidenskabelig professor som formand. Og der har vi bedt professor Erik Laursen, som det er, der har fungeret som formand i udvalget, om at komme og motivere indstillingen af Kasper til at blive adjungeret professor. Så han vil være den næste, der får ordet efter den humanistiske dekan. Derefter vil Kasper få overrakt et bevis. Ja. På, at han er god nok. Og så kommer han selv på banen. Ja. Og derfor vil Kasper så holde sit første indlæg som adjungeret professor. Og det har han jo valgt selv at kalde for regionalt universitet til global aktør. Og når Kasper er færdig med det, så er der reception ved siden af, i de tilstødende gemakker. Og det er sådan, at hvis man gerne vil sige noget under receptionen, inden man begynder at drikke vin, hvis man senere får lyst til det, så må man måske bryde ind, det ved jeg ikke. Men hvis man allerede ved det nu på forhånd, så vil jeg godt lige have et hint om, så jeg kan lave en charmerende talerække i forhold til, hvem der siger hvad, hvornår. Men senere bliver der nok mulighed for at bryde ind. Det skulle ikke undre mig. Men derudover vil der jo så være musik og så videre derude. Men velkommen til arrangementet, og så vil jeg give ord til den humanistiske dekan. Kære Kasper, kære kolleger, studerende og samarbejdspartnere. Og det er så med stor fornøjelse og glæde, at jeg skal byde velkommen til dig og til din Svend Kaspersens tiltrædelsesforelæsning som adjungeret professor ved Institut for Læring. Og nu siger jeg nemlig noget af det samme, som Annette gjorde. Fordi Institut for Læring, det er jo et tværfakultært institut, og så sådan det helt oplagte faglige miljø, at du bliver tilknyttet til. Fordi du har selvfølgelig erfaringer fra alle fakulteter, og du har været med til at lægge grundstenene for os alle. Så derfor vil jeg også rette en tak til Institut for Læring, at I har taget initiativ til at få dig tilknyttet til Aalborg Universitet på den her nye måde. Og du er om nogen årsagen til, at vi står her i dag, gennem dit store bidrag til at udvikle Aalborg Universitet. Først som medlem af interimstyret for Aalborg Universitetscenter, og i dine 28 år som rektor. Og vi er derfor mange, og det kan vi jo se med alle dem, der er mødt op, som har set frem til i dag, hvor du får mulighed for at give en forelæsning, som samler dine mange erfaringer inden for ledelse af videregående uddannelsesinstitutioner og med at give noget udvikling, analyse og kritisk refleksion i forhold til feltet. Og din titel, det er fra regionalt universitet til global aktør. Læring, pædagogik, IKT, informations- og kommunikationsteknologi, digitale medier og internationalisering indgår som strategiske satsningsområder for det humanistiske fakultet. Med din mangeårige indsats inden for anvendelse og udvikling af problem- og projektbaserede læringsformer, med din fremsynede indsats i forhold til informations- og kommunikationsteknologi, og ikke mindst fokusering på internationalisering af Aalborg Universitet, er det helt naturligt at tilknytte dig som adjungeret professor til det humanistiske fakultet.
Og med et adjungeret professorat, så får vi nu nye muligheder på at trække på dine mange erfaringer, dine nationale og internationale netværk, og få fortsat at bruge dig som ambassadør for hele universitetet. Så det glæder vi os rigtig meget til. Så har jeg jo sådan tænkt på, hvordan kan vi nu udnytte dig lidt mere? Og noget af det, som jeg ser frem til og håber, du vil tage på dig, det er at afholde nogle frokostseminarer om udvalgte emner inden for udvikling og studier af higher education, som også kan bruges til at tiltrække nogle af dine internationale kolleger og netværk. Jeg savner, at vi mødes til akademiske diskussioner og drøftelser af universitetets rolle og udviklingstendenser, samt drøftelser af, hvor vi skal hen. Så sådan en tradition, hvor at vi kan holde frokostseminarer, for vi skal jo også have noget at spise, så det er en god kombination, hvor både yngre og ældre medarbejdere og studerende mødes under lidt uformelle former til udfordrende drøftelser af professorernes og de adjungerede professorers interessefelter. Det synes jeg, vi skulle begynde at dyrke noget mere. Og jeg håber meget, at du vil bidrage hertil. I forbindelse med, at jeg nu skulle lave den her tale, og sådan, skal udnævne dig til adjungeret professor, så har det jo også givet anledning til at tænke tilbage. Og jeg vil i det følgende tillade mig at nævne et par situationer og aktiviteter, så giver en smagsprøve din tilgang til det akademiske felt. Studenternes besættelse af dit kontor på Langevej. Jeg kan kun huske, at du var meget lyttende, og så vidt jeg husker, gav du os lov til at slå os ned. Jeg forestiller mig, og han gav øl oven i købet. Ja, det var inden klokken 3, så det må man jo ikke i dag, men det måtte man så dengang. Jeg forestiller mig, at du synes, det var dejligt, at de studerende var engageret og motiveret og bidrog studenterpolitisk. IT-indsatsen. I slutningen af 90'erne, så satte du turbo på den strategiske IT-udvikling af Aalborg Universitet, og du var om nogen tidlig til at forstå den strategiske vigtighed af at integrere informationsteknologi i forhold til universitetets praksis inden for forskning, undervisning, administration og biblioteket. Betydningen af personlige netværk og internationalisering i praksis. I slutningen af 90'erne, en sen eftermiddag, der blev jeg ringet op af dig, og du fortalte mig, at du er blevet kontaktet af Lone Dybkjær, og du ville spørge mig, om jeg ikke havde lyst til at bidrage til udviklingen af Asian University for Women, som en gruppe indflydelsesrige personer arbejder på at etablere i Bangladesh. Jeg var lidt usikker på, om jeg var kvalificeret hertil, men du insisterede på, at du er kvinde, og du kan bidrage med PBL og IKT, og så har du også arbejdet med udviklingsprojekter. Og på det tidspunkt, så var det godt nok i en anden region, nemlig, eller verdensdel, nemlig i Latinamerika og Costa Rica. Men nu er Asian University for Women en realitet, og det bidrager til at give et stort antal talentfulde kvinder fra Asien og regionen mulighed for at få en universitetsuddannelse. Og helt sikkert med til at udvikle morgendagens kvindelige ledere i Asien. Og det, som så også er spændende ved Asian University for Women, det er, at det samtidig er en konkret realisering af det, der på det tidspunkt var Verdensbankens politikskifte. Fordi indtil da, der havde de fokuseret på at, hvad skal vi sige, at skaffe primary education. Men i 2000, der kom der en rapport, som så satte fokus på vigtigheden af higher education, også i udviklingslandet. Og nogle af skribenterne bag den rapport er nogle af dem, som var med til at realisere det her Asian University for Women, og på den måde også prøve at konkretisere nogle af visionerne. Så Kasper, du har så mange erfaringer fra ledelsen og udviklingen af Aalborg Universitet, og formand for så mange nationale og internationale komiteer. Så jeg ser meget frem til at følge dit arbejde som adjungeret professor, og sådan at vi kan lære af det. Så velkommen, eller hvad skal man nu sige? Jo, tak fordi at du vil lade dig adjungere. Okay. Mine damer og herrer, ærede kolleger, kære Svend Kaspersen. Anette har allerede været inde på, at det er en stor ære for os. Det vil jeg godt tilslutte os, at det der sker i dag. Men jeg vil også godt allerede nu tilføje, at det faktisk er en stor personlig fornøjelse for mig selv og som formand for bedømmelsesudvalget at få lov til at motivere udpegningen af dig som adjungeret professor.
Bedømmelsen den blev foretaget i udvalget, som Annette også har været inde omkring, som der både er tværfakultæret og alt muligt. Men det er i hvert fald nedsat af det humanistiske fakultet, lad os holde fast i det. Men også at udvalget faktisk kom til at bestå af professor Henning Sanding Olsen fra Roskilde Universitet, af professor Palle Rasmussen fra Aalborg Universitet, og så af mig, og det er Erik Laursen, også fra Aalborg Universitet. Og bedømmelsen det gik ordentligt for sig, i henhold til gældende bekendtgørelse, som gælder for AMG'er professorer, og den kræver, at den udpegede person skal besidde et højt fagligt niveau. Jeg vil gerne motivere indstillingen på den måde, at jeg opsummerer Svend Caspersens indsats inden for tre områder. Nemlig de tre områder, som udvalget i deres bedømmelse har fremhævet som centrale. Og før jeg kommer ind på, hvad det er for nogle områder, så vil jeg sige, at der er en klar arbejdsdeling i dag med, at Lone og Svend Caspersen taler befolkningen og forsamlingen op, og jeg kommer ikke på det formelle stof, og jeg prøver ligesom at tale jer ned. Til gengæld taler jeg så urimelig lang tid, men fordi det har været langt og indholdsrigt liv, jeg skal prøve at dække. Men det må I så prøve at leve med. Heldigvis så sidder I ned, de fleste af jer. Men de her tilbage til de tre områder. For det første, så kom vi ind og berørte Svend Caspersens arbejde for at skabe rammerne for udviklingen af en unik pædagogisk model for undervisning og læring på universiteter. For det andet, så synes vi, det var vigtigt at komme ind omkring hans visioner, og især de praktiske metoder også, i forbindelse med skabelse af et stærkt samarbejde mellem universitet og omverden. Og for det tredje, Svend Caspersens indsats inden for det internationale samarbejde mellem universiteter, ikke bare i Europa, men også som Lone har været inde på, i en global sammenhæng. Og til sidst vil jeg så, også som Lone har været inde på, jamen hvad kan vi få ud af det? En hel masse regner jeg med. Det er jeg helt sikker på. Så det vil jeg også dvæle lidt ved, sådan ved slutningen af indlægget. Hvilke forventninger vi fra Institut for Læring og Filosofi, det har vi jo allerede talt om, har til, at vi som institut kan få lov til at knytte dig her til instituttet. Men altså først, det første tema, det er udviklingen af en pædagogisk model. Og det er vedrører Svend Caspersens engagement i skabelsen og udviklingen af en pædagogisk model, som siden starten har været Aalborg Universitets særlige varemærke, nemlig den problembaserede og den projektorganiserede studieform. For egentlig at rigtig komme ind i det tema, så bliver vi nødt til at bevæge os lidt tilbage i historien. Svend Caspersen blev ansat som afdelingsleder for HD-studierne i statistik ved Handelshøjskolen i København, det senere CBS, i det magiske år 1968, hvor studenteroprørets spøgelse, eller skal vi sige engel, lidt afhængig af hvor vi ser det fra, gik gennem Europa og blandt andet indlucerede sig på rektors kontor i Københavns Universitet. På Handelshøjskolen i København mente man, set i lyset af disse historiske begivenheder, at det var nødvendigt at reformulere deres pædagogiske praksis. Og derfor puttede de den nyansatte Svend Caspersen ind i en gruppe, der fik ansvaret for en pædagogisk uddannelse af lærere ved Handelshøjskolen. Gruppens arbejde lykkedes godt, tror jeg godt man kan sige. Det lykkedes faktisk udmærket, at Statens Erhvervspædagogiske Læreruddannelse bad gruppen om også at tage sig af den pædagogiske efteruddannelse for samtlige ingeniørhøjskoler i Danmark. I 1972 fik arbejdsgruppen så yderligere udvidet deres arbejdsområde, for de nemlig i kraft igennem de nye uddannelser, der skulle startes op i Sønderborg, hvor Svend Caspersen parentes bemærket troede, han skulle hen, og så i Aalborg, hvor han heldigvis havnede. Gruppen fik sammen med de nyansatte lærere på uddannelsen, har jeg forstået, frie hænder til at vælge de pædagogiske metoder, og helt i tidens ånd, og det er måske et punkt, som Svend Caspersen selv vil uddybe, hvad for refleksioner de havde der, men helt i tidens ånd, så valgte de den projektorganiserede tilgang. Modellen var allerede kendt og omdiskuteret i forbindelse med opstarten af Roskilde Universitetscenter samme år. I forlængelse af dette engagement blev Svend Caspersen i januar 73 anmodet om at indtræde i interimstyret, hvor en væsentlig opgave var at fastlægge principperne for centerets fremtid. Den centrale diskussion var i den forbindelse om AUC, som det hed dengang,
skulle være en slags udkantsudgave af de gamle universiteter. Det var første mulighed. Spændende. Eller omvendt skulle gå sine egne, det vil sige helt nye veje. Og nå ja, resten af historie. Heldigvis så valgte interimsstyret jo så den sidste mulighed. Den lykkelige beslutning fik som konsekvens, at den problemorienterede, projektorganiserede studieform blev obligatorisk for undervisning på hele det nye universitet. Modellen var allerede blevet indført på den erhvervsøkonomiske del. Nu skulle den tilpasses og beskrives i forhold til alle universitetets studieområder. Aalborg Universitet var fra den dag i realiteten blevet et PBL-universitet, som vi siger nogle stunder. I et meget vigtigt skrift, som jeg kun kan opfordre alle, den har ikke bare historisk interesse, men det er faktisk meget interessant skrift, men titlen Principskitse for Aalborg Universitet, mindretalsindstillingen. Skrevet sammen med John Hormann Sørensen og Bent Dahlum, formulerede Svend Caspersen en række af centrets af de tanker og idéer, som senere gennem årene blev realiseret gennem universitetets udvikling. Meget spændende skrift. Den problembaserede læringsmodel blev som bekendt helt fuldkommen afgørende for universitetets virke. For dets udvikling, for dets omdømme og for dets struktur. Uden at prale kan vi hævde, at den såkaldte Aalborg-model, for nu at citere en tidligere LO-formand, har sejret af helvede til. Og skabt en positiv opmærksomhed om universitetet i Aalborg, nationalt og internationalt. En vigtig årsag til det, og en god årsag til det, det har været, at universitetets evne til, i kraft af modellen, at bryde den sociale arv. Det vil sige, den socialt set skæve rekruttering til landets højeste uddannelser. En præstation, som både er udtryk for social retfærdighed, men så sandelig også for nationaløkonomisk visdom. I hele perioden fra 73 og frem til 2004 var Svend Caspersen ikke bare en ihærdig fortaler og forkæmper for modellen, for det var han, ind og selv ud af til. Han var også som rektor med til at skabe, synes jeg, og jeg var medarbejder i perioden, så jeg kan sige det med en vis vægt, de bedst mulige rammer for den fortsatte videreudvikling af modellen i dens mangfoldige variansformer. Det var første tema. Følger andet tema. En anden væsentlig kvalitet ved den pædagogiske model, som lige fra begyndelsen har optaget Svend Caspersen, er helt klart den tætte forbindelse, som den pædagogiske model skaber mellem teori og praksis, mellem universitetets virke og det omgivende samfund. Svend Caspersen havde også på det område stærke og, må vi sige i dag, progressive visioner. Der foregreb på mange centrale områder foregreb de forsøg på at reformulere universitetets rolle i det senmoderne samfund, som eksempelvis senere blev formuleret omkring årtusindskiftet gennem de såkaldte modus 2-teorier, hvor man vender sig kritisk mod den traditionelle, stærke, hierarkiske arbejdsdeling mellem forsker og praktiker, mellem universitet og omverden, og i stedet taler om netværk, der går på tværs af virksomheder og institutioner, hvor informationer strømmer begge veje, og hvor der samarbejdes og udvikles kundskaber. Netværk, der rummer mange forskellige slags aktører og forskellige former for viden og kompetence ud over de akademiske, men som er præget, og det er det centrale, det er præget af ligeværdighed mellem alle deltagere og mellem alle former for viden, vil det være så praktisk eller akademisk. En vigtig del af denne vision er forestillingen om, at universitetet skal gøre sig nyttigt, praktisk og også lokalt. Ikke kun lokalt, men også lokalt. Samtidig med det stræber efter at være på fronten i forhold til den internationale forskningskonkurrence, naturligvis. Jeg synes, det er vigtigt også at understrege i dag, at udgangspunktet på det her område var vanskeligt. I begyndelsen var der hverken i erhvervslivet eller inden for gymnasieverdenen i Nordjylland nogen udelt begejstring for den måde, det nye universitet udviklede sig på. Ikke mindst den pædagogiske model med dens gruppearbejde og projektmageri blev opfattet som et unødvendigt eksotisk og stærkt venstredrejet indslag. Det interessante i dag er ikke så meget, at den her skepsis forsvandt over årene, for det gjorde den. Det interessante er, at den strategi, Svend Caspersen valgte, nemlig at skabe i videst mulig omfang en åben dialog mellem universitet og omverden.
Lige så interessant er det instrument, han anvendte, nemlig etablering af en lang række kontaktudvalg, som jeg opfatter også, som vi vil sige, også set i bakspejlet, har været helt afgørende, i det de netop sikrede universitetets dialog med hele det nordjyske samfund. Det var tema nummer to. Tredje tema. Sidste tema. Det internationale samarbejde. Det tredje og sidste område, jeg vil fremhæve, er indsatsen inden for internationaliseringen. Her har Svend Caspersen været Danske Universiteters repræsentant i den komité, en vigtig komité, der skulle sikre samarbejdet mellem universiteterne i EU og mellem universiteterne og EU-kommissionen samt EU-parlamentet. Svend Caspersen var formand for komiteen i begyndelsen af 90'erne, og han deltog der i diskussioner og forhandlinger, der kom til at præge den europæiske uddannelse og forskningssamarbejde. Ikke mindst udarbejdede Lausanne-komiteen i den periode et antal strategipapirer, der fik indflydelse på den europæiske universitetspolitik. På områder som forskningsprioritering, kvalitetssikring, mobilitet samt forholdet til udviklingslandene, som Lone også har været inde på. Senere blev Svend Caspersen valgt som præsident for den internationale universitetsrektororganisation IAUP, hvor ikke mindst universitetssamarbejdet mellem nord og syd var et vigtigt indsatsområde. Konklusion. Samlet betragtet vil jeg konkludere, at Svend Caspersens indsats på både det pædagogiske, det universitetspolitiske og det internationale område har været visionært, det har været sporsættende og på vigtige punkter forud for sin tid. Som det praktiske, jordbundne menneske, du også er, så vil du måske foretrække den formulering, at du har været i takt med din tid. Og formuleret bæredygtige og fremadrettede løsninger på nogle af tidens vigtige problemer. Godt så. Hvorom alting er, så har du gennem dine forskellige indsatser så rigeligt kvalificeret dig til udnævnelsen som adjungeret professor. Og som en yderlig understregning af denne konklusion vil jeg sætte trumf på, og så runde den del af min motivering af med at citere opsummeringsdelen fra udvalgsbedømmelser. Det er altså det officielle dokument, som vi gav til dekanen og så videre, som de positivt behandlede. Jeg citerer. Svend Caspersen har gennem en lang årrække markeret sig som en leder og en politiker inden for universitetsområdet, der på en fremsynet, visionær og samtidig praktisk måde har haft indflydelse, ikke bare på udviklingen af Aalborg Universitet, men også på universitetsområdet som sådan, både i en national og i en international sammenhæng. Hans vision har været, at universiteterne på en dynamisk, samarbejdende måde bør åbne sig for det omgivende samfund, og dermed i størst mulig omfang tage et medansvar for skabelsen af en ønskværdig fremtid. Hans idéer og virke har været sporsættende, ikke bare lokalt, men som allerede nævnt også nationalt og internationalt. De sagkyndige udvalg har derfor vurderet ham som kvalificeret til titlen som adjungeret professor. Citat slut. Jeg tænkte egentlig, at det var et godt sted at slutte, men det er jo ikke hele historien, fordi som sagt, vi har jo stukket hovederne lidt sammen og sige, hvad skal vi bruge manden til? Så til sidst vil jeg gerne sige noget mere fremadrettet om den nytte, vi på Institut for Læring og Filosofi håber og forventer, vi kan høste ved på den her måde at knytte dig tæt til instituttet. Du har selv over for mig, lidt selvironisk tror jeg det var, gjort dig en lille smule mundt over, at du i den alder, du nogle gange har, udpeges til det erhverv som dette. Dertil vil jeg sige to ting. For det første, så ønsker instituttet med denne udnævnelse at fortælle dig, men ikke mindst omverden noget vigtigt. Nemlig, at du ikke bare har siddet på rektorposten i rigtig, rigtig mange år, for det har du, og det er det, man altid hører. Men vi ønsker også at understrege, at du mens du sad der, har tænkt vigtige tanker, og ikke mindst har ført den ud i det praktiske liv på måder, vi alle sammen i dag profiterer af. Det synes vi er en vigtig budskab at sende med denne handling. Men der er mere i det, som så. Der var også et andet formål. Nemlig, at vi vil sætte dig i arbejde. Du har selv fortalt, hvordan du flere gange, og det har egentlig fascineret mig meget, når du har sagt det, på væsentlige tidspunkter af dit liv, så at sige, har genopfundet dig selv. Og dermed fundet ny energi, nye visioner for dit og andres arbejde. Og det kunststykke, det vil jeg gerne opfordre dig til at gentage.
Vi befinder os som institut i en både spændende og vanskelig situation. Vi er vokset meget. Vi spænder over 3 campuser, 4 fakulteter. I alt vort virke er samarbejdet og ikke mindst overførsel af viden og kompetence mellem universitet og omverden, mellem praksis og teori, er afgørende betydning. Vi er et internationalt orienteret institut med mange internationale samarbejdspartnere og kontakter. Og omkring vores frokostbord kan du hver dag høre mange forskellige tungemål tale i en munter og fagligt spændende kollegial atmosfære. Alt det her, det ønsker vi at videreudvikle. Det er vores ønske. Og vi har derfor brug for en erfaren mand, der stadig får gode idéer og ser længere end til Skalbort Bakke. Vi byder dig hjerteligt velkommen her i vores hovedkvarter, tæt ved den gamle eternitgrund. Vi glæder os til samarbejdet, og vi synes faktisk, vi har været heldige med denne udnævnelse. Hjerteligt tillykke med den. Ja, det er jo noget nyt at stå sådan her igen. Så tak for udnævnelsen. Tak for alle de mange smukke ord, som når jeg bare kigger ned på John, der sidder der, er fuldstændig klar over, at de skal altså deles med andre. Det var overraskende, da jeg blev spurgt af Annette. Og jeg skal også erkende, at familien de rullede lidt med øjnene, da jeg kom tilbage og fortalte det. Og jeg skulle også, inden I nu kommer alt for godt i gang, skulle altså også hilse at sige, at det der med arbejde, det skal I nu ikke overdrive for. Det, så det er ligesom sådan en indlægsbemærkning. Når jeg nu skulle sige noget, så reflekterer jeg lidt, fordi hvad skulle jeg finde på? Og så valgte jeg den titel, der hed fra et regionalt universitet til global aktør. Og det var i og for sig forventningen om at sige lidt om tilblivelsen og nogle af de overvejelser, der førte til det, som jeg stadig betragter som Aalborg Universitets 2 mest markante kendetegn, nemlig læringsmodellen, anvendelsen af PBL, og hele den anden del, det er samspillet med det omgivende samfund, som ganske vist har bevæget sig i rum fra at være det snævre Nordjylland til at være, hvad skal man sige, mere eller mindre et globalt samfund. Og derved håber jeg så også at kunne sige lidt om, hvor jeg håber at kunne byde lidt på i forhold til det, I laver på instituttet. Den første del af det, det er, og nu har så Ulla har været så flink at lave nogle billeder, som kom, det er, var kampen for et universitet. For det var jo ikke så mange af os, der var med i den del af det. Der starter i 1959, hvor den daværende rektor for Aalborghus Gymnasium laver en kronik og holder en tale og får sat gang i debatten. Og den bliver fulgt op. Man kan konstatere, en del overlæger, de gik aktivt ind i det. De blev dybt skuffet i 1973, da vi fik at vide, at ingen læger skulle have. Der var en anden person, Eigil Hastrup, der dengang var direktør for Provinsbanken, der også satte sig i spidsen for en masse ting, og herunder lavede et Nordjyllandsudvalg for de videregående uddannelser. Odense kom på plads i 64. Roskilde, Esbjerg, Ribe, Aalborg blev nævnt. Roskilde blev besluttet i 69. Aalborg hang stadigvæk og dansede. Universitetsforeningen blev lavet, og den blev bred i sin opbakning. Alle de politiske partier, man kan sige alle samfundsgrupper, var med i det. Der blev demonstreret i København, og når man ser på de gamle billeder, kan man så se som kendinge, som Frank Aaen og Henning G. Jensen mere eller mindre side om side i den sammenhæng. Så i 70 endte det med, at nu skulle der altså også laves et universitetscenter i Aalborg. Og det forberedende arbejde gik i gang. En planlægningsgruppe blev nedsat med Hastrup i spidsen. Jan Skrøder blev sekretariatschef. Peter Plenge dukkede også op i den sammenhæng. Og i 72 så afleverede de et
forslag til opbygning, og man må konstatere, at det var fremsynet. Og det var ikke bare fordi du var der, John, men altså, der var også andre, der var med i den sammenhæng. Og Weibull blev ansat som rektor, han kom ned fra Aarhus Universitet, også i 72. Og i 73 blev der ansat et interimstyre. Og det bestod af to studenter. Den ene var John Hovmand, som blev i Aalborg sammenhængen. Og den anden var Bent Dahlum, som desværre ikke er med os mere, og som kom ind og tog ikke mindst et fantastisk arbejdsopgave i forbindelse med integrationen af de ingeniørvidenskabelige uddannelser. Jens Grøder blev som administrationschef. Der kom en bibliotekar, han er her ikke længere. Der kom en fra DTU i Jacobi, der fik sådan en slags dekanansvar for de teknisk naturvidenskabelige. Der kom Leif Tolstrup fra lærerhøjskolen. Han fik nu en kort karriere. Jeg ved ikke, han rager uklar med Gud og hver mand i den sammenhæng. Og selv kom jeg fra Handelshøjskolen i København, og Erik, han har jo beskrevet, hvordan jeg boldrede mig på Handelshøjskolen i København, hvor det ikke fik nemt. Det var, at en af udløberne af studenteroprøret, det var, at der skulle jo, en institutleder skulle jo vælges i 1970. Og vi havde en meget dygtig professor ved Institut for Teoretisk Statistik, som med hård hånd og styrede hele den butik, både på den ene og den anden måde, men han ville i hvert fald ikke vælges som institutleder. Så han besluttede, hvem der skulle være valgt institutleder, og så blev jeg institutleder. Og så styrede han i øvrigt butikken derfra videre. Nå. Vi fik et kommissorium, og det var det, som sagt der, vi konstaterede, at der ikke en lærer skulle være. Og så gik vi i gang med at lave en principskitse, og der var noget, vi var uenige om. Og nogle af os skrev mere end andre, som man kunne se, mindretalsskitsen, den fylder cirka 4 gange så meget som flertalsskitsen, hvis det slutter til. Jeg har igen en mistænkt for at have især have skrivekløe i den sammenhæng. Nå, du siger ikke noget, John. Dernæst så fik vi så alligevel det, vi var uenige om. Det var noget med basisuddannelserne, og det var noget om institutopbygning, for at tage 2 eksempler. Men vi var ikke uenige om PBL. Det kan man egentlig ikke sige. For vi var også enige om en ting. Vi skulle heller ikke være RUC. Sådan helt på den måde, men det er så noget helt tredje. Vi vil gerne lave en læringsmodel, som var fagligt stærkere end det, vi kendte i dag. En, som samtidig også havde nogle værdifulde værdiegenskaber i forhold til den personlige udvikling af de studerende. Og det lå som i og for sig en eller anden måde i korten, at PBL var en måde at gøre det på. Blandingsgruppen havde peget på den. Som Erik også nævnte, så havde jeg selv, da vi startede i 72, jeg var egentlig kun sådan afløser, der var slet ikke meningen, at jeg skulle ud og rejse overhovedet dengang, hverken til Sønderborg eller til Aalborg. Men så pludselig skete der altså noget der omkring 1. december, hvor nogle studenter begyndte at ringe og stille mig mærkelige spørgsmål, og så havnede jeg i interimstyret. Nå, men det var så en anden sag. Men det var HA-uddannelsen. Det gik for øvrigt meget godt med den HA-uddannelse, for på et tidspunkt så mødte jeg lederen af den lokale handelsskole et halvt års tid efter vi var starten. Og så sagde han med et skævsmil, hvordan går det så? For det er da det værste ros for os, I har fået derud. Og så måtte jeg jo skubbe ham på det dybe og sige, at det gik fantastisk. De svingede og var motiverede og simpelthen havde det pragtfuldt i den der nye uddannelsesstruktur. Så det gav jo også lidt mod på tanden. I 1976 kan jeg huske, at vi skulle prøve at forklare omverdenen, hvorfor vi egentlig, hvad der egentlig lå i det. Og vi kom jo så altså ind på, at det havde en kobling til, hvordan virkeligheden så ud, for når de studerende var færdige. Det havde en kobling til, at de skulle have en større forståelse af, hvorfor de skulle lære, hvad de skulle lære. Fordi det havde noget med de problemer, de skulle løse, også når de var færdige bagefter. Og derved altså øge motiveringen for dels at finde ud af, hvad det var, de ville lære, og hvordan de ville, hvad skal man sige, finde den viden og arbejde med den viden, de skulle have. Vi havde også nogle forklaringer, hvorfor vi valgte projektformen, om analysen, processen og samarbejdet, og så kom vi så også på nogle af de personlige egenskaber. Jeg kan også erindre på det tidspunkt,
for det møde i hvert fald. Vi havde hverken hel, Marx eller dialektik i vores mund. Og det uanset, der var en hel del af projektrapporterne, den skulle man altså for sin sønders skyld læse 20 siders resume af deres kapital, men det er der efterhånden forduftet en lille smule. Ja, nogen af jer kan som godt huske det. Opbygningen i øvrigt, som vi så skulle i gang med, ja, den ene er, at vi skulle lave den fysiske opbygning. Nu skal jeg passe på, at jeg snakker halvanden time, inden jeg kommer i gang i det her. Jeg må ellers lige lægge et ur frem. Den fysiske ombygning, og den blev altså også meget konsekvent fra starten med seminarrum, auditorier, kontor og grupperum. Vi gik faktisk ind efter princippet en fast arbejdsplads til de studerende. Det havde vi en del bøvl med i årene, der fulgte. Og det dannede jo en anledning til mange skænderier med de studerende sådan hen ad vejen, da det blev opløst sådan stille og fredeligt. Vi skulle lave en integration, og det blev de to ingeniøruddannelser, de er teknikum, der skulle ind. Det blev en social højskole, de har fået ved i forvejen, de skulle ind. Det blev en HA-filial, den har jeg også fået ved i forvejen. Det var nok derfor, vi fik lov til at lave. Han vidste, han skulle af med os alligevel, den gode rektor derovre. Og så fik vi landinspektørerne. Og det blev så en oplevelse i sig selv. Samtlige professorer satte deres stilling op over på Landbohøjskolen. Højskole. De ville i hvert fald ikke til Aalborg. Vi lavede en institutstruktur. Den blev i og så også afspejlet i billedet af vores læringsmodel, altså PBL. Og det var 9, og de var flerfaglige, tværfaglige, tværfakultære, hvad man nu ellers skal bruge at udtrykke om dem. Jamen, så kom vi i gang, og hovedopgaverne, det var jo så for det første at få udviklet nogle studieordninger. Og det er meget skægt at se de gamle papirer og se, hvordan man arbejder med temarammer, og inden for temarammerne havde de enkelte projektforslag. Ikke bare for et semester, men for to semester, tre semester, fire semester. Vi boldte os på forskellige internatkurser, hvor vi arbejdede videre med det, og alle havde det i og sig festligt og fornøjeligt, mere eller mindre. Og vi forberedte den nye lærerrolle. Den anden og måske mere udfordrende, ja også udfordrende opgave, det var at få det accepteret læringsmodellen. For I skal jo lige huske på, at vi integrerer ca. 275 lærere fra de institutioner, vi skulle i gang med. Og der var så et par håndfulde nye lærere. Jeg vil skyde på, da vi startede, var der et 500 nye lærere maksimum. Og af dem, der skulle ind, der kom ind, der var der nogen, der var forberedte. Altså HR'erne var forberedt. Der var nogen, der var forventningsfulde. Der var nogen, der var lidt tøvende, men der var så sandelig også nogen, der mildest talt var meget uvillige. Det vil jeg så også udtrykke på et tidspunkt, så lavede en gruppe af docenterne decideret oprør. Det var i 1976, jeg kom på det. Men det var der i og for sig ikke noget mærkeligt til, for det vi gjorde var vel grænsende til voldtægt. Altså vi kommer der, 8 mennesker i et interimstyre og siger, sådan ser verden ud. Og så bliver I mere eller mindre tvangsintegreret i den der del af det. Og, men det gik. Og selvfølgelig måtte vi lave nogle ting ind imellem. Så rollen, og den har Erik Mælende også beskrevet som rektor i den periode, der fulgte, ja, det blev jo så på en eller anden måde begejstret og at overtale. Og jeg tror, Rindum på et tidspunkt brugte udtrykket at tromle. Dengang vi havde et udvalgsarbejde, hvor vi var nogle stykker, hvor der var nogle problemer inden for det tekniske naturvidenskabelige område. Det blev at fastholde, og det kan man så også se af de strategipapirer, der følger hen af vejen. En anden opgave, det blev så formidlingsrollen, og igen kommer det så lidt af en gentagelse. Det var en rejse rundt til mange gymnasier. Eleverne så i sig forholdsvis venlige ud, men studievejlederen så det i hvert fald ikke. Og rektorerne for de flestes vedkommende sagde, at ja, vi har skam skyld, må vi jo lade komme ind for døren. Og tilsvarende var i den modsatte ende, det var altså ud til aftagerne, også forberedt på, hvad der var, der ville komme. Og det kommer jeg så tilbage til lige om et øjeblik. Og det gik langsomt. De første 6 år, der sad vi jo nok mere eller mindre med lup og kiggede på uddannelses, hvor mange optagelsestal vi havde, for de var rimelig små. Men så kom gennembruddet, og så røg det deropad, og i dag er det jo en succes af den anden verden. En anden opgave, det var så at få forskningen sat i system. For igen, af de integrerede lærere, der var der rimelig mange, der ikke havde hverken haft forskningsforpligtelse eller forskningserfaring.
Så i høj grad, der blev det gang i en forskeruddannelse. Vi havde, tro mig eller lad være, faktisk mange overskudsressourcer på det der tidspunkt. Og det skyldes blandt andet, at på ingeniøruddannelserne havde der været en nedgang i optagelsestallet, og at lærerbestanden var blevet stående, og det gjorde, at vi havde overskudsressourcer. Så der var råd til at sætte forskeruddannelse i gang, få dem samlet i grupper, og så nogle dynamoer til at trække det frem. Og så kom der selvfølgelig det slagsmål om at få forskningsårsværk, hvor ikke mindst Morten Lange, som daværende rektor på KU, havde mange larmende udtalelser om, at det var da det mest åndssvage at smide gode forskningsårsværk op til de idioter oppe i Aalborg der. Men vi fik der nogen hen ad vejen, og vi fik det sat i gang. Og så kom den anden, hvad skal man sige, jeg lige vil sige kæphest. Det var kontakten med det omgivende samspil med det omgivende samfund. Allerede i 1973 havde fagbevægelsen inviteret os til et samvær eller en konference omkring, hvordan de gerne ville spille sammen med os. Og det blev meget spændende, og det blev også meget, hvad skal man sige, inspirerende i forhold til det, der kom senere om. Jeg kan huske et af temaerne, som de dvælede meget ved. Hvordan skulle det her bruges til at lette adgangen for dem, der ellers ikke sådan havde adgang til et universitet, til at få en videregående uddannelse? Jeg tror ikke, de vil påstå, at vi løste opgaven til deres fulde tilfredshed. Men ikke desto mindre, så kom det jo i høj grad ind i hele vores adfærdsmønster, at vi fik fat i mange studerende, der kom fra ikke-akademiske hjem. Nu kan man så vente den om og så sige, at hvis vi ikke havde fået fat i mønsterbryderne, så havde vi ingen studenter fået, for der var ingen akademikere i Nordjylland. Så den må man jo lige have med i overvejelsen. Men en udløber af det blev, at der blev lavet en stribe kontaktudvalg med alle grene. Og det var i og for sig i forbindelse med, at det var et ønske for omverdenen, for de havde alle sammen været med til at ville have det universitet. Så det var naturligt at spille tilbage og gå ind i den dialog med dem, med den informationsudvikling med dem. Men samtidig var det også et behov for os. For vi skal også tage i betragtning af, i 1973, der sker der en politisk omvæltning herhjemme. Der er der pludselig altså nogle jordskredsforløb, hvor Fremskridtspartiet og Centrumsdemokraterne ryger op. Og det er så på emner om ned med marxisterne og ned med de offentlige udgifter. I en skøn blanding. Og det endte med, det førte jo også, at der også dukkede ret hurtigt op forslag til at starte med at lukke Roskilde Universitetscenter, og i fodnoten stod der, at I kan lukke Aalborg samtidig. Men det blev så ikke til noget. Så vi havde behov for en paraply også, kan man egentlig kalde det. Så kontaktudvalgene fik også i og for sig for vores behov som en paraply, men også som et redskab, der kunne bruges til at få hvis vi tager i forhold til uddannelserne, og få den forbindelseslinje med vores omverden. Fordi man kan ikke køre en problemorienteret uddannelse, uden at man har nogen at samarbejde med. Vi skal ud med projekterne, og de skal ud i en offentlig virksomhed, en privat virksomhed, de skal ud alle mulige steder. Og for at gøre det, så var det også nødvendigt at have en samtalepartner for at sætte, hvad er spillereglerne. For jeg kan hilse jer at sige, at der i begyndelsen, der var der altså en hel masse, der mente, at alle mulige spilleregler var overtrådt. Nogle af dem kom og sagde undskyld bagefter, det var så en anden ting. Jeg kan huske en gang, der var en på det tidspunkt kendt bank op i Nordjylland, hvor der havde været nogle studerende ude og skulle have beskrivet, hvordan den udvikling i den bank måtte være. Og de var kommet med en analyse, som mildest talt ikke gjorde direktøren glad. Og jeg fik en skideball af Guds nåde på institutionens vegne, og så fik jeg en bravende undskyldning 5 år efter, da banken var lukket. Og sådan var der altså ting. Så det var altså både at få det til at sprede sammen. Jeg kan også huske på et tidspunkt, hvor vi snakkede om det på et internationalt møde, hvor min dagbærende kollega fra Lunds Universitet, hvor det ikke Bodil Flodgren hun hed, kom og sagde, jamen, for mig at se, så hænger de to ting uløseligt sammen. Hvis I vil køre en PBL, så skal I have det samspil med omverdenen, fordi de to ting er altså to sider af samme sag. Så det gjorde vi. Men vi skulle bevæge os videre fra det regionale, og hvilke billeder er vi på nu for øvrigt? Vi skal lige have den der med de studerende, fordi vi havde nogle meget livlige studerende. Det må siges.
De var meget aktive i forhold til at være med i udformningen af studierne, og det var meget positivt. De var også meget politisk aktive. Vi havde besøg af det centrale uddannelsesråd ved en given lejlighed. Og jeg kan huske Weibull, der var rektor dengang, han var sygemeldt, så der var nogle andre, der stod med ansvaret. Og Inge Thyssen, hun glemte det aldrig, hun blev senere departementschef i Undervisningsministeriet. Vi havde en fælles bekendtgørelse, der fortalte noget om nogle projektrapporter, der skulle afleveres til et arkiv. Og da der så skulle være almindelige oprør på universiteterne der i 77, så besluttede de studerende, at det ville de bruge som genstandsområde. Så gik de i gang. Ja, nu er der kommet et helt tredje billede ind det der. Fordi det er et billede, hvor man kan se en... Den må godt komme med det igen. Fordi at de studerende, altså de besatte, og de har I ikke, det har I andre fortalt om, så jeg låner var jo med til det, så det har jeg fortalt om. Men så kom der, det var lige det næste der. Fordi der skal vi sige, der har vi, så kommer der dukker en person op. Det er ikke Eva, som jeg har guldbryllup med om nu, der i det her tilfælde. Men det er Bertel, som på en eller anden måde kom til at spille en væsentlig rolle i hele vores forløb. Han spillede en rolle ved, at han var med i studieplansarbejde, begyndte ham at være jung på Aalborg Seminarium. Og han synes mildest at det hele var en dårlig idé. Og det var i hvert fald en dårlig idé, hvis Aalborg Seminarium skulle integreres i Aalborg Universitet, som det var i overvejelserne. Så der blev trukket på nogle kontakter, fordi vi havde fået en regering, hvor Tove Nielsen fra Venstre var undervisningsminister. Så vi fik jo en meget skarp udmelding af, at I kan godt glemme alt om en integreret læreruddannelse i Aalborg Seminarium. Var det ikke ved juletid? Jeg tror, det var den, vi fik den der meddelelse. Der var i hvert fald meget skarp. Hvis vi startede i 74, så er der uden læreruddannelse, og så den var ret. Men altså, på den anden side, så blev han en utrolig forkæmper for os. Fordi hvis vi ikke havde haft ham som minister senere, så havde vi altså ikke fået det byggetempo, vi har. Så altså, for Bertels vedkommende er han tæt vævet ind i hele vores historie. Både, hvad skal man sige, i den ene ende, men altså i den positive ende på en utrolig flot måde. Og så en ting, der var spændende. Han har fulgt med i det internationale arbejde, og det er altså fantastisk og se, hvor godt han har fungeret der. Og jeg har adskillige kolleger alle mulige steder fra i verden, der kommer og så siger, gad blot vi havde en uden undervisningsminister, der var ligesom ham. Lyttende, vidende og visionær. Nå, men det var så, så kan vi godt skifte billedet der. Vi gik videre ud i det nationale. Og fordi vi kunne ikke blive bare i Nordjylland, så kontaktudvalgene blev, som jo så havde i høj grad påvirket adfærden hos os selv og i omgivelserne, og det er ting, som i og for sig, efter min opfattelse, stadigvæk er grunden til, at Niels han kan sidde og styre de der ting, han stadigvæk styrer, at adfærdsmønstre blev lagt på det tidspunkt og fortsatte i den sammenhæng. Men vi skiftede over, og så får vi nogle, vi kaldte dem noget andet, fordi vi skulle kalde dem noget andet, når vi nu tog Novo Nordisk og Grundfos og Danfos og de centrale Dansk Metal og andre ind i billedet. Så dialogen skiftede på den måde, og så begyndte vi at brede os. Vi fik en ingeniørhøjskole i Esbjerg ind, og nu er der ingen grænser for, hvor meget vi bolder os over i København. Men det er så en anden sag. Og så vi er blevet national i alle lederkanter. Men som jeg sagde indledningsvis, så var vi altså også opmærksom på, at det var flot, at vi lavede alt det, vi gjorde i regionen, men vi skulle altså også passe på risikoen for, at vi ikke blev et provinsuniversitet i ordets værste betydning. Og derfor så blev det lagt en prioritering ind for og også at lave noget udadvendt og komme ud i den internationale verden. Man kan starte i den ene ende og så sige, at der var nogle elementer, som vi tog, kan vi så dele op i tre. Det ene er behovet for at bruge det internationale dimension til at få kvalitet i uddannelsen og forskningen. Deltagelse i internationalt forskningssamarbejde, mobiliteten, lave de engelsksprogede uddannelser, det var så for at få reciprociteten, så vi altså ikke bare, fordi de snakker ikke dansk, de udlandske, så vi er nødt til at lave noget, så de kan komme. Men også at deltage i en kapacitetsopbygning i udviklingslandet. Et eksempel har, Lone har givet eksempler fra Bangladesh og Centralamerika. Litauen
blev noget, vi kom til at fokusere meget på fra 1990, og virkelig deltog aktivt i deres opbygningsfase, efter de var blevet frigjort og gledet ud af Sovjetunionen. Et yderligere eksempel, som bliver så ret massivt, var nede i Nigeria, hvor vi skulle lave et nyt teknisk fakultet og fik en masse penge fra EU og gjorde det. Men der dukkede den igen op, fordi det var et universitet, der var placeret ikke i Lagos, men ude midt i det hele. Og derved brugte vi også meget her tankegangen om, at problembaseret undervisning og kontakten til det omgivende samfund kunne også være en styrkelse i forhold til deres regionale placering. Desværre skete der så meget politisk, så da der var gået 3 år, så måtte vi gå hjem igen, men der var over 30 af os folk, der var ude og arbejde, og vi havde en hel del på PhD-uddannelser her. Men vi gled over i som næste vil jeg jo sige, den europæiske aktør, fordi vi tiltrækker os international opmærksomhed af 3 grunde. Det ene var PPL, det andet var samspil med omverdenen, og det tredje var de forskningstyngdepunkter, vi havde. Vi havde noget at vise frem, både i Europa, Amerika, Asien, Afrika, og vi gjorde det. Forskellige af os optrådte ved forsamlinger i Europa. Den europæiske rektorkonference var et emne, et sted, hvor man lavede en række forskellige ting om det. I American Association of Higher Education, og jeg kan huske, det var ved at besvime, da jeg viste et diagram af, hvordan vores rumstruktur så ud. I Asien, fra Macau, Bangkok, Shanghai. I Afrika, African Association of University i UNESCO. For mit eget vedkommende, så var jeg så havnet, og derfor Henrik og jeg afløste så hinanden som formand for rektorkollegiets internationale udvalg. Og det medførte så i slutningen af 80'erne kom jeg ind i det, der hed liaisonkomiteen mellem de europæiske, mellem rektorkollegerne i, der hed det jo EC, men altså EU. Og det var på et, og jeg kom ind i formandskabet fra 90 til 95. Og det var på et tidspunkt, hvor Europa virkelig bevægede sig inden for videregående uddannelse og forskning. Der blev lagt en høj prioritering i at skabe noget nyt i forhold til mobilitet, i forhold til forskningernes forskerrammeprogrammerne. Og som Erik også angav det, så blev vi som rollen, at vi skulle være den, der tog os af at være den politiske aktør i forhold til nøglespørgsmål, som universiteterne havde i forhold til kommissionen eller til community. Og vi fandt jo også ret hurtigt ud af, selvom vi forhandlede med alle mulige, at det var kommissionen, der var den stærke partner i den der sammenhæng. Så vi lavede en række arbejder. Jørgen Bak Andersen var en af dem, der trak enormt inden for forskningen, hvor man kunne sige, at spillet var, at hvor kommissionen lægger vægt på vækst og konkurrenceevne, jamen så lægger vi vægten, at der også på grundforskning og humaniora og samfundsvidenskaber. Det var det ene, hvad skal man sige, type jeg erindrer. Den anden var mobiliteten, hvor kommissionen lagde vægten på den europæiske borger. Nu taler jeg så meget om, hvordan de snakkede der i 90'erne. Og hvor vi andre lagde vægt på kvaliteten i uddannelserne, og at det var en global sammenhæng, vi skulle se det i. Så det gav en masse spændende diskussioner. Derudover så fik vi lov til at være ansvarlige for noget udviklingen af noget kinesisk samarbejde på det tidspunkt. Jean Monnet-professorater og så videre om. En ting, som jeg også lige bemærker, at vi havde også en arbejdsgruppe, der beskæftigede sig med European Credit Transfer System, da det kom. Og der var det altså ret vigtigt, at vi fik et Aalborg-projekt med, en Aalborg-uddannelse med. Fordi ellers så var der jo en fokus på, at man så alt på den traditionelle uddannelsesforløb. Men vi fik Aalborg-uddannelser med, og derved fik vi altså også ind i tænkningen på ECTS på europæisk plan, en hensyntagen til, hvad der lå i, at man lavede et uddannelses, have en anden læringsmodel, end den man så de fleste andre steder. Men det globale samarbejde udviklede sig også på alle fronter inden for uddannelse og forskning. Havde jeg det der mærkelige billede, hvor der ikke kunne finde et fra liaisonkomiteen, så jeg tog fra den anden verden. Ja. Den har været der, ja. Nå. Jamen altså midt i det hele, så fik jeg også noget med børsverden at gøre, og der ikke kunne vise billeder af formand for det, så tog jeg et, hvor jeg var formand for de europæiske børser. Men det var så en anden sag. Men
den globale aktør. Ja, altså vi har igen haft nogle eksempler, og i dag har vi vel på et bredt hav over 500 udenlandske partnere inden for forskningen, og som spiller også af på det uddannelsesmæssige. Og det løber altså meget stærkere, siden jeg stoppede op. Det går virkelig stærkt her. Men jeg kom ind i det, der hed IAUP, den internationale universitetsrektororganisation. Og så pludselig var der altså ikke længere vækst- og konkurrenceevne, der var temaet. Så blev det ord som reducing the economic and social differences between countries and people, increase the mutual understanding, tolerance and respect between people, improve competences and knowledge globally and globally and in distinct part of the world. Og det var, hvad skal man sige, en anden måde at gøre det på, som Erik også angav. Det var så mere nord-syd samarbejdet på tværs af det. Og her blev forhandlingspartnerne og nogle andre. Det blev FN, hvor man i samarbejde med dem havde en særlig kommission for disarmament, education, conflict resolution and peace. Og som en udløber af det, lavede et projekt sammen med den Association of African Universities med Graduate Program of Humanitarian and Refugee Studies in Africa. Præcis, det var et af skiftene. Vi fik nogle politiske budskaber ud. Vi havde et af dem var om miljø, og der Jens Aage Hansen blev en drivende kraft i den sammenhæng, hvor vi skulle lave et om miljø, og hvor man fik samlet sig sammen. Og der er også et billede, hvor det foregik i Bangkok, hvor den bliver overrakt på pæneste måde til en prinsesse der fra Thai, det Thai-kongehuset. Technology in higher education blev et emne, som også kom på dagsordenen, og både Annette og Ulla var kraftigt med i den sammenhæng med at finde ud af, hvordan man kunne bringe erfaringsudveksling fra den ene ende af verden til den anden ende af verden. Vi fik et projekt, hvor AUB kom tæt ind i med supply of scientific information to and from developing countries, som kørte mellem nogle europæiske og en række afrikanske lande, og hvor vi gør det i samarbejde med organisationer og katolske universiteter. Så der skete utrolig mange ting. En ting, vi så endelig havde en stor succes med, var noget, der hed et World Quality Register for Accreditation Agencies. Og hvis nogen af jer måske kan genkende ord, så var det faktisk det, blev lavet i et samarbejde så bredt, at det blev det, der skabte det European Register, som nu er en del af det officielle Europa inden for akkreditering og quality og kvalitetssikring. Så det var vel en af vores store succeser, vi fik det på plads. Vi havde fået sådan en sjov ting lige også. Vi havde sådan et lederprogram, hvor folk skulle bytte mellem de forskellige universiteter, og der stod vi hele tiden på top. Og hvorfor? PBL og PBL og PBL. Det var det. Og så har I snakket med om min bidrag, og jeg har sagt, at jeg vil ikke lave for meget. Men jeg gør jo allerede det, at jeg formidler fra de netværk, jeg er i, og det er jeg blandt andet på grund af, at jeg stadigvæk sidder i bestyrelsen for den internationale universitetsrektororganisation. Så derfor får jeg en række ting, og dem har jeg så mange af dem har jeg sørget for at formidle videre, og det vil jeg selvfølgelig gøre videre. Og det giver selvfølgelig også, at når vi kommer til de møder, så er der nogle kontakter, som man også kan trække på. Og så ved jeg jo så også en lille smule om, hvordan det, vi laver i PBL, er jo kommet til det. Men det får mig nu til at tænke på, at jeg for år tilbage mødte en daværende leder af et center i Los Angeles for ny pædagogik. Hun hed Molly Corbett Broad. Hun blev senere chancellor for Chapel Hill i North Carolina. Og jeg kan huske, hun sagde til mig, da jeg begejstret havde talt om PBL, jamen om 10 år, så er det jo forældet. Og det sætter jo så fokus på, at forudsætningen for, at det ikke bliver forældet, er, at der konstant sker en udvikling, og det vil være jeres ansvar. Og I har arbejdet med det længe, for hvornår var det, du begyndte at komme rendende til mig, Annette, for at skulle have penge til et projekt, større forskningsprojekt om ny pædagogik og teknologi. Det er mange år siden, og det var mange penge, kan jeg også godt huske. Så det er noget, I har arbejdet i ganske mange år. Så jeg begynder at nærme mig,
Og så vil jeg sige tak, og jeg vil så godt lige vende tilbage til EOP, fordi der er et par stykker her, som betød ud over dem, jeg har nævnt meget, og det var Hanne, Alice og Mona i forhold til EOP-delen. Så vil jeg endnu en gang sige tak for udnævnelsen. Tak, Annette, fordi du spurgte mig. Og tak, Ulla, fordi du lavede de der ting, der har været oppe bagved. Tak.